Stævnet blev afviklet i fin stil, og Dansk Badmintonforbund har besluttet at afholde Ungdoms Grand Prix de næste to år her i Ishøj. Lørdag aften afholdt SP50 galamiddag, hvor man kårede årets badmintonspillere. Mit navn er Ole Bjørstorp, jeg er viceborgmester her i Ishøj Kommune, og jeg vil gerne byde jer velkommen til Rådhuset. Det er der den sal, hvor der normalt holdes byrådsmøder. Og jeg håber, I om en lille øjeblik kan kaste jer over med, men ikke endnu, ikke endnu. Vi er glade for at have jer her i Ishøj Kommune. I kommer jo mange steder fra, og vi er også glade for, at det her stævne, som holdes for første gang, Dansk Ungdoms Grand Prix år 2000, at det så kom til Ishøj Kommune. Og det har været stort arbejde at sætte på benene, det ved jeg. Jeg ved også, det går godt, det har jeg fået at vide, og det sikkert vil fortsætte sådan også i morgen. Og det er jo et flot stævne, synes vi, her i Ishøj Kommune, som Ungdomseliteudvalget i Dansk Badmintonforbund har iscenesat. Og I skal jo så spille om præmierne inden for alle rækkerne under 19, 17, 15 og 13. Vi ved, det er hårdt. Nogen slider meget kraftigt i det, og vil gerne vinde selvfølgelig så meget som muligt. Jeg håber ikke, så nogen bliver alt for skuffede. Men når vi i Ishøj Kommune har sagt ja til også at sige sådan et stævne, vil vi også gerne have del i. I hvert fald kan vi tilbyde jer en lille bid brød her på Rådhuset, og samtidig byde jer velkommen til Ishøj Kommune. Så er det fordi, vi går meget op i de aktiviteter, som I også udøver. Dem har vi jo også mange af her i Ishøj Kommune. Og vi synes, det er en rigtig god idé, at så meget en ungdom kan samles på denne her måde, som det gør lige i øjeblikket. I skal jo lige huske forresten, når I nu kommer tilbage til centret igen, så skal uret jo på et tidspunkt stilles en time frem. For ellers får I ikke rigtig sat det på plads til i morgen tidlig. Men det går jeg derud fra, at I får mere at vide om. Så går jeg over i sommertiden. Nu skal I ikke få tvivl over det nu. Nu har jeg bare sagt det, I får det sikkert også at vide senere, at det er faktisk her i nat, det skiller, hvis I ikke havde tænkt på det på forhånd. Men rigtig velkommen til Ishøj Rådhus. Og så vil jeg give ordet til Søren Espersen, og bagefter skal I nok få noget at spise. Velkommen til. Så hvis jeg må have lov til at sige velkommen, så værsgo at gå i gang med at spise, så tager vi ordet igen lidt senere. Så hvis vi ligesom skal starte fra U13-rækken af, så vil jeg egentlig godt have lov til at se Jan Jørgensen heroppe. Til U15-rækken, og der har Lille talt, i hvert fald ved jeg også, med Thomas. Og der var heller ikke så stor tvivl. Og der vil jeg godt have lov til at se Mette Bisgaard. Rasmus Andersen heroppe. Rasmus bliver selvfølgelig også.
meget sikker på, at den skal gå til Morten Hansen. Yeah!